Jeg ser ingen anden udvej end at spille tudekortet. Jeg drikker mig fuld. Jeg begynder at græde og lader kikset Katrine trøste mig, selvom jeg ikke kan udstå hendes kvapsede, blege krop. Jeg siger til hende, at hun skal sige til Leon, at jeg må snakke med ham. Jeg går udenfor og venter. Der går for længe, men heldigvis kommer han til sidst. Jeg lader tårerne trille ned ad kinderne. Det er temmelig koldt, så det falder mig ikke svært at ryste helt naturligt. Han spørger, hvad der er i vejen, men jeg er nu så opløst af gråd, at jeg ikke kan svare. Han nusser mine ører, og det er tydeligt, at han finder velbehag i det. Og også han nyder det. Jeg udnytter øjeblikket til at dreje hovedet og skubbe mine læber tæt på hans. Du er fuld, Veronica, siger han og rejser sig. Gå hjem og sov. Han forlader mig. Han efterlader mig der på trappen. Selvom jeg kunne dø af kulde, blive kvalt i min eget bræk, eller voldtaget på vejen hjem. Han går tilbage til festen. Tilbage til Polly og hendes forbandede hale. Nu tuder jeg for alvor. Af fuldskab og ejerskab. Jeg slynger min flaske efter et af vinduerne, men den dupper ned i busken foran.